Det areal, vi går ved nu, det er en fredskov, jeg har plantet. Og det er en af de ting, jeg gerne vil være med til at give videre til de efterfølgende generationer her på stedet. Jeg hedder Thorsten Wethke, og jeg er landmand på en gård her i Himmerland, hvor jeg er femte generation. Min familie kom hertil i 1851. Så er den så gået i arv fra far til søn siden da, og jeg er så nummer 5. For 4 år siden valgte jeg at konvertere mit landbrug til et princip, der hedder Feed No Food, som går ud på, at man ikke anvender fødevarer, som mennesker kunne have spist, til dyrefoder. Man kan brødføde mange flere mennesker ud fra det samme areal, hvis man lader være med at bruge fødevarer, som mennesker kunne have spist, til foder til dyr. Meget simpelt, egentlig. Ja, ved her, der går vi på sådan en kløvergræsmark, og her, det er jo her, køerne de er cirka 4 måneder om året, og der lever de af det her 100% både dag og nat. Det kløvergræs kan fixere kvælstof fra luften. Altså de kan selv fange det kvælstof, som planter har behov for at gro. Derfor behøver man ikke at gøde en kløvergræsmark. Ved at man så har en kløvergræsmark liggende i 2 eller 3 år, så får man opbygget nok kvælstof i jorden, som man kan bruge til en efterfølgende planteproduktion til human ernæring, f.eks. kartofler eller korn. Så på den måde udnytter man jo det helt naturlige system, som man har gjort siden oldtiden. Jeg ser på den her bedrift som en helhed, som består af både planteproduktion og mælkeproduktion. Her ser vi så den skov, som min oldefar plantede omkring år 1900. Det er jo fantastisk at have det i dag, at gå ture i og nyde naturen og alle fuglene og alle dyrene, der er i tilknytning til sådan en skov. Jeg tænker tit over de glæder, som mine forfædre har givet mig, som de måske ikke selv fik så meget glæde af. Og tilsvarende vil jeg også gerne være med til at prøve at give noget til de kommende generationer.